Jeg havde 2,2 over vand. 2,3. Jeg filmer lige lidt. Bare speak. Vi ligger her midt ude i ingenting og har en boble, der lige nu integreret giver 2 meter. Vi har crewet en gang fra Hornsherred til næsten over, hvad er det, Divisefjorden? Jo. Og det er det fedeste, man overhovedet kan opleve, så aldrig har været noget lignende. Termik over Isefjord, det er fandme en gang. Prøv at kigge derude mod Kalundborg. Jamen, det er for vildt. Simpelthen for vildt.